De to er fine. Det er lige en tur. Hvilke faglige, didaktiske og sociale forhold gør, at nogle elever klarer sig bedre i matematik og naturfag end andre? Ja, det spørgsmål er omdrejningspunktet for den internationale TIMSS-undersøgelse. TIMSS står for Trends in International Mathematics and Science Studies, og undersøgelsen skal i 2019 gennemføres for syvende gang i over 60 lande. Danmark har deltaget med elever fra udvalgte 4. klasser i både 2007, 11 og 15. Hasle Skole i Aarhus var med i 2015. Altså, vi får jo feedback på nogle andre punkter end de nationale test er med til at give os, og jeg tænker, samlet, der får man så et mere helhedsorienteret billede. Det er Danmarks Institut for Pædagogik og Uddannelse under Aarhus Universitet, der har ansvaret for gennemførelsen af TIMSS 19. Og lektor Christian Christop Kjeldsen understreger, at der netop er tale om en undersøgelse, og ikke blot endnu en test af eleverne. Det er en undersøgelse, som ikke er en test, men er en undersøgelse, der kan pege på forskellige didaktiske sammenhænge mellem det faglige udbytte, eleverne har, og hvordan undervisningen er tilrettelagt, samt de strukturer, der er omkring undervisningen. Selve undersøgelsen tager cirka 3 timer, og eleverne skal gennemføre 2 faglige dele, en matematikdel og en natur- og teknikdel. Opgaverne kan være færdighedsopgaver eller opgaver med problemløsende karakter. Herefter skal eleverne svare på en række baggrundsspørgsmål om sig selv og deres sociale og faglige trivsel i matematik og natur og teknik. Sammen med elevernes svar skal forældrene, lærerne og skolens ledere også svare på en række baggrundsspørgsmål. De bliver gennemført online og tager ca. 10 minutter for forældrene og lidt længere for lærerne og skolelederen. For eleverne er det en mulighed for at få en sjov og anderledes skoledag. Fordi at det er en international undersøgelse, som har kørt på siden 1960'erne, og som bliver varetaget af forskere, så er man også med til at bidrage til den viden, vi har fra vores tidligere studier. Vi har været med i 1995, 2007, 11, 15 og nu her 19. Det er meget lidt. Det kræver af den enkelte skole, men udbyttet af, at den enkelte skole deltager for hele skolevæsenet, er stort.